har jeg lige bestilt billetterne til filmen. Det lyder godt. Hvor meget skylder jeg dig? Nå, nej. Vi finder bare ud af det, når det er. Nå, okay. Ellers så kan jeg bare give nogle snacks. Ja, det kan vi også. Men hvad nu det hedder? Vi skal lige hente billetterne før, eller en halv time før filmen starter i hvert fald. Okay, så lad os mødes 6:30, så kan vi købe popcorn også og sådan noget. Ja, det lyder også fint med mig. Ellers kan vi også, hvad det hedder, med aftensmad sammen, før filmen er hyggelig. Ja, det lyder vildt hyggeligt. Ej, der er nogen udenfor. Hallo? Far, er det dig? Shit. Hey, hvad så? Du skal lige høre noget virkelig underligt. Jeg drømte om os to i nat. Ja. Vi sad og skypede, og så opdagede jeg den her mand. Ja, han stod ude ved overvågningskameraet, og så gik alt lyset i huset. Og så ville jeg gå ud for at tjekke, hvem den her mand var. Og så begyndte han at jagte mig. Og så tror jeg, så endte jeg tilbage på gårdspladsen, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror, han forsøgte at køre mig over med en lastbil eller sådan et eller andet. Det var lidt underligt. Synes du ikke også, det er mærkeligt? Hallo?